Her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og måske var du en af de heldige og glade, der var med til den store Danmark Dejligst Fest sidste sommer, hvor mere end 7.500 mennesker jo altså hyggede sig på Christiansminde på græsset. Nu har jeg fået besøg her i studiet af Katja Gubbi. Du var tovholder på Danmark Dejligst sidste år i Svendborg. Er det igen i år? Velkommen til. Jo, tak. Og lad mig lige starte med at sige tillykke, for det blev jo en kæmpe, kæmpe succes. Ja, det gik over al forventning. Det var rigtig, rigtig fantastisk. Helt kort, så er setup'et jo, at artisten, kunstneren Rasmus Nør besluttede sig for nogle år siden faktisk, at han gerne ville give noget tilbage. Ja, det er rigtigt. Rasmus, han vil gerne ud og spille nogle steder, hvor man normalvis ikke har en hel masse kulturelle arrangementer, og kalder det for Overskuds Danmark, fordi at det her kan kun lade sig gøre, hvis man er en masse frivillige, der står sammen om at lave det her projekt. Og det er jo ligesom det, kan man sige, der er indgangsvinklen til det her, at det er noget, I selvfølgelig gør for at give folk en dejlig dag, mulighed for at få en sjov dag med ungerne og hygge sig. Men lige så vigtigt, så handler det jo også om at hjælpe foreningerne, ikke? Jo, det gør det. Foreningerne har mulighed for at tjene nogle penge nede på pladsen. De kan sætte nogle boder op, og alt, hvad de har overskud, det er deres. Stiller de med frivillig hjælp til os nede på pladsen. Det kan være i ølboder, eller til oprydning, eller hjælp i hoppeborg, eller sådan noget. Så har vi også nogle ekstra måder, de kan tjene nogle penge på. Og når man lige hører området ved Christiansminde, så kan det måske være svært at visualisere sig, hvor er det der, hvor man vinterbader, hvor det... Men det er det store græsareal, hvor der tidligere ofte har været cirkus, ikke? Jo, lige præcis. Det er dernede, hvor Cirkus Nemo plejer at være. Ja. Og det er faktisk, når man ikke lige har sådan en stor telt stående i midten af det hele, så er det faktisk et kæmpe område, opdagede jeg sidste år. Ja, det er det. Og det vil sige, at der jo selvfølgelig er plads til en kæmpe scene og masser af boder, men så var der også, min bedste ord for det er, det største lejeland, jeg har set. Ja, vi havde rigtig mange hoppeborg dernede. Vi havde Fond Fyn på til at komme og stille en hel masse hoppeborg op, som vi fik en rigtig, rigtig, rigtig god pris på. Og det håber vi på, at kan lade sig gøre igen i år. Og så er der jo lige præcis det der med pengene, fordi det er jo, at foreningerne har mulighed for at, ja, enten skulle jeg sige, lege deres frivillige ud, eller jo altså lave en bod selv. Men ideen med hele det her, det er jo, at det skal være tilgængeligt for alle, ikke? Lige præcis. Det skal ikke kun være for dem, der har råd til at købe en billet til et eller andet. Vi har ikke noget hegn omkring, så alt, hvad man kan opleve nede på pladsen, såsom hoppeborg og al den musik, der kommer dernede og sådan noget, det er gratis. Og nu sagde du lige præcis kodeordet musik, fordi ja, det er jo ikke nogen hemmelighed, at Rasmus Nør kommer, men udover det, så er planen jo altså også, at vi skal have en masse af de aktive, udøvende kunstnere på Sydfyn til at melde sig under fanerne. Ja. Og sidste år var jo, skulle jeg sige, en opvisning i, hvor meget der egentlig er her på Sydfyn. Ja, det var det. Vi synes, vi gjorde det ret godt. Altså, vi havde dyr i drift på til ungerne. Det var en kæmpe succes. De er jo bare sjove i sig selv. Og det er jo det her orkester, der er nogle hammerende dygtige musikere, men har slået sig på børnemusikken. Tidt, når man hører børnemusik, så er der sådan noget BR-keyboard, grimklang. Her er altså virkelig, virkelig dygtige musikere, der bare spiller børnemusik. Ja, lige præcis. Og de laver altså en fest dernede med girafhorn og hvad har vi. Ja. Det var rigtig godt. Så havde vi første forsøg på, som jo også har været en del af Svingborg nu. Og så sluttede vi af med Shred, som jo her for nylig har varmet op for D.I.D. Og de er altså på vej frem, de drenge, skulle jeg sige. Det er de. Ja. Og ideen er jo altså, at igen i år, så skal vi have, udover Rasmus Nør og måske en til af de store kanoner på plakaten, så skal vi have en masse af den lokale kultur repræsenteret på Danmark Dejligst. Og nu kan man jo ikke bare lave åben scene, der er nødt til at være en plan og sådan noget. Og det er der også. Faktisk er det sådan en udskilningsløb, der starter på Hansted. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først Sia og Move Your Body. Nu er klokken blevet 11 minutter over 8. Diablo. Og så er klokken blevet 16 minutter over 8. Foran os ligger årets første forårsweekend. Ja, det siger kalenderen i hvert fald. Der er ikke meget i vejrudsigten, der tyder på det. Men sidste år blev det der til en del gode sommerdage. Jeg husker en af de rigtig dejlige, som sidste år den 13. august, hvor mere end 7.000 mennesker jo altså hyggede sig ved Christiansminde. Det var til Danmark Dejligst. Og nu har jeg fået besøg af Katja Gubbi her i studiet. Og Katja, du kan jo sikkert også huske sidste år som en vidunderlig dag. Ja, husker dagen tydeligt, og var meget træt bagefter. En yderlig, men travl dag. Ja. Og nu gentager I jo altså succesen for folk, der ikke var så heldige at nå med, så kan fortælle, det er sådan en blanding af et koncertarrangement plus, fordi der er en masse boder, og så er der sådan en kæmpe lejeland. Og så hele ideen jo altså, at det er mellemfolket, der er plads til alle, der er ikke hegn rundt omkring. Nej, det er præcis. Det skal ikke være økonomien, der afholder folk fra at komme og deltage. Nej,
Det er rigtigt. Vi vil rigtig gerne have, at hele familien kan være med. Det er børn, det er unge, det er voksne, det er bedsteforældre, og man behøver ikke at købe billetter til 600 kroner stykket. Her kan du komme ned og hoppe i hoppeborgen, og du kan høre noget rigtig dejlig musik hele dagen, og du kan se noget underholdning på pladsen, og det hele gratis. Og som vi talte om før, så kommer Rasmus Nør jo altså, og ser også på andre musikalske navne, og så er i sådan en bandkonkurrence, den vender vi tilbage til om lidt. Men ideen er jo at få samlet så meget underholdning og kultur som overhovedet muligt, så jeg ved også, at hvis man sidder derude og er gøjler eller tryllekunstner, eller har et eller andet specielt, så må man rigtig gerne kontakte jer, for ligesom at måske komme med i planen, ikke? Jo, lige præcis. Altså, jo mere sjov vi kan få på pladsen, jo bedre er det sådan set for alle, fordi så får vi alle sammen en bedre dag. Det her, det har jo noget at gøre med, at vi skal hygge os alle sammen, og vi skal stå sammen og vise, hvad Svendborg kan, når vi er et fællesskab. Så hvis man har lyst til at vise et eller andet, eller har lyst til at være med på anden vis, så kan vi træffes inde på Facebook, Danmark Dejlig Svendborg. Der skriver man bare inde, så skal vi nok tage fat i jer. Og sidste år var spredningen stor. I havde børneorkestret Dyr i Drift, og så havde I også de hårdrockende Shred på samme scene samme dag. Noget at springe. Ja, det var noget af et spring. Men det er også det, der viser, hvad Danmark Dejligst egentlig er. Det er, at der skal være plads til os alle sammen. Der skal være plads til børnene, og der skal være plads til dem, der gerne vil høre hård rock. Og lige præcis orkestrene, bandsene, musikerne, der måtte lytte med nu, de skal jo altså se at komme ud af skabet, for allerede lørdag den 29. april, der holder I sådan bandaften på Hansted. Kan du fortælle, hvad det går ud over? Jo, det går ud på, at vi gerne vil have en 2-3 lokale navne nede på scenen i Christiansminde, som vi havde sidste år. Og dem skal vi jo selvfølgelig have fundet, så vi laver en konkurrence ned på Hansted, hvor man får lov til at spille og vise, hvad man kan. Og så er der en afstemning dernede. Det er blandt publikum, og det er en jury, som bestemmer, hvem der så kommer videre og kommer til at spille nede i Christiansminde. Og det er altså den 29. april, at de indledende øvelser bliver gjort med den her bandaften på Hansted. Og hvis man nu sidder og har et band, hvad, kontakter man bare Lars på Hansted, eller hvad gør man? Ja, det kan man gøre, men ellers så kontakter de også inde på Facebook også, og det er også Danmark Dejligst Svendborg siden. Det er en eventside. Og der ligger der et link til en mail, man kan sende en demo på. Og så det bedste ved det hele. Det her er jo altså en mulighed for sydfynske foreninger til at tjene penge til klubkassen, enten ved at lave en bod selv, eller ved at få nogle af de frivillige i foreningen til at hjælpe arrangørerne af Danmark Dejligst 2017. Og vi skal tale om den her enestående mulighed lige om lidt. Men først, The Weeknd og Daft Punk. I feel it coming. 23 over 20, over 8. Godmorgen. Weekenden ligger lige rundt om hjørnet. Her var The Weeknd sammen med Daft Punk. I feel it coming. 24 minutter over 8. Jeg er rigtig glad for at have fornøjelse i studiet her af Katja Gubi, og det handler jo altså om Danmark Dejligst 2017. Der vender tilbage igen til sommer, og nu taler vi jo altså lidt om underholdningen, men der er en masse logistik, der også skal gå op for, at sådan et arrangement kan lykkes, ikke? Jo, det er der. Vi har brug for rigtig mange frivillige hænder. Det er ikke nok med, at vi er en gruppe, der sidder og planlægger og selvfølgelig hjælper til på dagen, men der er nogen, der skal sætte scenen op, og der er nogen, der skal slæbe instrumenter, og der er nogen, der skal tage skidtet ned igen, og der er nogen, der skal rydde op, og nogen, der skal passe børn, og nogen, der skal sælge noget øl. Så der er... Altså lige på det med det øl, så lyder det som en kones prep på vores weekend om, hvad der skal ske. Og forårsrengøringen kommer sikkert også med senere. Ja, så der er brug for rigtig mange hænder. Tænk, hvis man kunne lukke hende til, at jeg bare skulle skænke øl. Ja, det kunne være hyggeligt, ikke? men der er jo to muligheder, at foreningerne kan involvere sig. Og den ene er jo, at de simpelthen laver en bod, kommer og har noget at tilbyde, og de så, det de sælger, det de får overskud med, det kan tage de så med hjem. Men den anden er, og det er måske det, der for mange foreninger er det mest overskuelige, det er, at de byder sig til, altså at de frivillige foreningen kommer og hjælper jer som arrangører, ikke? Jo, det er rigtigt. De frivillige, når de stiller frivillige til rådighed for os, så har vi også nogle muligheder for, at de kan tjene nogle penge der. Sidste år, både med boder og med det, de foreningerne fik ind ved at hjælpe Danmark Dejligst, der på landsplan fik de faktisk cirka 1 million.
Og de penge, de er jo så blevet brugt til sadler og boksehandsker og fodboldmål, og en af byerne har også købt en hjertestarter for overskuddet og sådan nogle ting, så det er jo et fantastisk koncept at komme i gang med. Og jeg skal sige, at I er jo altså allerede godt i gang i at samarbejde med blandt andet Tved Håndbold og Svendborg Basket, men hvis man sidder med en forening, så er man jo altså meget velkommen til at kontakte, og lad mig gætte på, det inde på Facebook. Ja, det er inde på Facebook, lige præcis. Og det er Danmark Dejligst, og altså jo Svendborg arrangementet, man skal kigge på. Og Katja, det var en fornøjelse, som altid at have dig på besøg. Og jeg ved jo, at Rasmus Nør kommer hertil her om ikke så lang tid. Det er rigtigt. Han kommer på promodag, og det kommer vi selvfølgelig også til at fortælle noget mere om. Planen er ikke helt på plads endnu. Vi ved dog, at datoen bliver den 16. maj. Og så vil jeg bare have lov at sige tak for denne omgang, og så altså minde om, at man som forening bør kontakte jer, hvis man gerne vil have lov til at tage del i det her. Og så kan man jo altså så bare glæde sig til lørdag den 12. august. 13. august. Den 13. august, undskyld, hvor arrangementet løber afsted. 12. august, undskyld. Det er den 12. august. Det er den 13. august sidste år, ikke? Ja. Åh, den 12. august. Og så fik vi forvirret det helt. Så kan jeg bare lige gøre forvirringen komplet ved at sige, at der er jo altså bandaften på Hansted den 29. april. Man kan se indslaget inde på vores Facebook-side, Hele Sydfyns Radio, for alle detaljerne med. Katja, have en rigtig dejlig weekend. Tak lige måde. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.